I dag er en ny dag, og jeg er i Nafplio med Janis. Vi skal have en tur med 16 mennesker. Så nu må vi se, om der overhovedet bliver nogen tur. Fordi det er en ret sen tur. Turen starter her klokken 2. Men ja, hvis der er for meget vind, så bliver vi nødt til at aflyse. Ja, vejret er dårligt. Virkelig dårligt. En ny dag. Og Janis, Nico og Melina er taget afsted med cirka 12-14 mennesker, og nu skal jeg så afsted med 8 mennesker, som kommer her inden for den næste time. Ja, så det endte altså med, at jeg kører tur alene med 2 familier fra Spanien. Så det vil sige 8 i alt. Ja, det går da meget godt indtil videre. Jeg har fået bundet alle kajakkerne sammen. Yay! Det er min første tur alene med 8 mennesker, så jeg er så taknemmelig for at være nødt til at se sådan her ud. At det er så stille. Opdateringen er, at vi er ved porten. Det er den anden side, hvor vi har vores tur. Vi har vores tur derovre på den anden side her. Nu er vi ved porten, og nu skal vi have en kaffe. Og bagefter så skal vi til Nafplio og køre go-kart sammen med hans venner, hans kæreste og hans storebror. Så det glæder jeg mig vildt meget til. Vi skulle lige hjem og hente hjelmene, inden at vi tager videre mod Nafplio. Okay, nu er vi her, og shit, de kører stærkt. Prøv lige at se. Nej. Nej. Det er mig, det der kommer til at køre galt. Han kører okay. Nå, ny dag. Vi er taget på til bageren. Klokken er altså 12, så vi har fået lov til at sove længe i dag, for vi skulle ikke arbejde i dag. Ja, og så er det lidt uklart, hvad vi skal i dag, men nu skal vi lige sidde og spise lidt. Jeg har bestilt en tiropita. Ups, den er på hovedet. Her, jeg har bestilt en tiropita, og Nico har taget en bugazza. Men ja, det er lidt uklart, hvad vi skal i dag, men vi skal højst sandsynligt bade på et eller andet tidspunkt. Den der hund, den stiger så bare på mig. What? Og prøve at spise lidt mad. Nu er vi altså hjemme hos hans mormor igen. Jeg har fået en lækker is. Hun har lige lavet Goloquito keftedes. Ja. Hun sagde nemlig, at hun ville lave det til mig igen, fordi jeg synes, det var så lækkert, sidst jeg var her. Nu er vi taget hen på en lille bitte strand, hvor vi skal bade. Nu er vi kommet hjem igen. Og fra hans mormor, så har vi fået nogle af de der lækre vegetariske... Hvad skete der? Ja, så har vi fået nogle af de lækre vegetariske frikadeller med hjem. Og så kom der en eller anden mand forbi hos hans mormor og gav hende de her vindruer, som hun har givet os med hjem. Den ser faktisk lidt dårligt ud. Ja, og de smager vildt godt. Det eneste, der er lidt øv, det er, der er sten i. What? Er der en blæksprutte i nærheden? Det ligner virkelig blæk, det der. Og jeg har helt glemt at opdatere vloggen. Men nu er vi kommet hjem efter tur til lækker mad. Nu har jeg lige prøvet at køre på Nikos motocross. Den var ret god.
I was good? Yes, yes. Nu er vi forbi forsikringsmanden, fordi Nico han har sin bilforsikring her, og så han skal tage nogle billeder i forhold til forsikring. Nu skal vi have souvlaki. I dag har Nico og jeg fri. Yay. Så jeg kom med den idé, at vi tager til Dothraki nu og overrasker min gudfar på hans arbejde. Og så tager vi også op til hans mor og søster og siger hallo. Nu er vi altså kommet til Dothraki, og vi skal lige tage en juice og en kaffe, inden vi går hen til Tessas. Μου έκανε το πρώτο χειρουργείο, δεν βρήκε το αιμάτωμα. Πάμε την ξανά άλλη μέρα. Μου λέει... Nu sidder vi lige på Jebs og får lidt at spise. Det er virkelig godt. Det er virkelig lækkert. Og klokken er 1. Og så skal vi lige se, hvad vi skal gøre bagefter. Det er egentlig meningen, at vi vil bade, men vejret er virkelig dårligt her. Så det kan være, at vi bare bader, når vi tager tilbage til Peterbros. Og så skal vi også til Port Elbrus. Nu er vi taget afsted for at drikke en lille drink her til aften. Nico og jeg har heller ikke arbejde i morgen, så vi skal se, hvad vi skal i morgen. Nu er vi endnu en gang taget til Naflev i dag, for at han kan få vasket sin bil. Ja, og så tror jeg bare, at vi skal sidde og drikke en kop kaffe og vente på den. Vi er taget hen på vores sædvanlige Kosmos, hvor de har alt muligt. I dag er det søndag, og jeg glemte at sige i går, der havde hans mor købt nogle nye Crocs til mig, og det var vildt sødt af hende. Her, jeg havde slet ikke bedt hende om at købe dem, men så købte hun dem, og de er faktisk virkelig lækre. I dag, der skal vi højst sandsynligt ud og bade. Ellers så ved jeg faktisk ikke, hvad planen er. Så kan jeg godt sige, at der er serveret prøner. Morgenbad. Nico han sagde til mig, Bammen og famme prøner. Ja, kom med ud. Kom med og spis morgenmad. Nu er jeg taget på tur med hans storebror, og bilen dytter derudad, fordi han ikke har taget sele på. Men ja, vi skal bare ud og have en kop kaffe, måske gå en tur, og så tager vi tilbage igen. Det her det er den daglige fight om, hvem der skal køre bilen. Nu er jeg på vej. Vi er i Liguriot lige nu, og nu er vi på vej til en lille kirke, min mor. Nej, hans mor og jeg, som hedder Arius Georgios. Georgios. Nej. Nu har vi lige et lille kaffestop. Jeg som troede, vi skulle hjem. Nej, vi skulle da lige have et stop på en restaurant på vejen hjem for at få lidt Jitos og souvlaki. Imens Nico han er nede for at pakke kajakkerne på traileren til i morgen, hvor vi har tur i Porto Heli, så er jeg taget i supermarkedet med hans mor for at købe lidt vand. Nu er vi taget hjem til hans mormor igen. Vi skulle lige hjem med en masse ting, mad og ja. Så nu er vi lige her lidt.
Får vi en lille natsnack, inden vi tager hjem. What is the name of the sweet? Milfake. Milfake. Yes.